Jeg hedder Mette. Jeg arbejder her hos Lykke by Lykke. Jeg sidder som en del af e-commerce-teamet. Vi er en online webshop, der forhandler modetøj til kvinder. Vi har forsøgt in-house at sidde med det her Google Marketing selv, men vi kunne godt mærke, at ressourcerne og tiden ikke lå der. Derfor så var det oplagt for os at finde et Google-bureau, som var specialister inden for området, som rent faktisk kunne hjælpe os på rette vej. Valget på Lasse Web, det faldt af den grund, at vi hører rigtig godt om Lasse Web. De er specialister inden for Google Marketings området. De ligger også i lokale områder nær vores egen virksomhed, så derfor så gav det kun mening for os at vælge Lasse Web. Vi havde i forvejen et godt samarbejde omkring Google Ads, og da vi var klar til at bygge SEO-delen op, så fandt det også fuldstændig naturligt at vælge Lasse Web. Samarbejdet med Lasse Web har selvfølgelig gjort, at vi her hos Lykke by Lykke har fået langt friere hænder. Vi gør lige nu det, vi er allerbedst til, og så har vi overladt det, Lasse Web er allerbedst til dem. Og så er det selvfølgelig en kæmpe bonus, at vi i samarbejde med Lasse Web har fået en langt større trafik ind til vores webshop, og at vi har øget vores omsætning. Da Lykke by Lykke og Lasse Web indgik et samarbejde sammen, var der to nøglefaktorer, som skulle løses i samarbejdet. Det første var at frigøre noget tid og ressourcer, og det andet var at få lavet et Google Ads setup, som var væsentligt mere fyldestgørende, når man kigger på profit frem for omsætning. Og samarbejdet Lasse Web og Lykke by Lykke imellem har nu resulteret i, at vi faktisk også er nomineret til en af de største awards inden for Google Marketing.